det her bageri. Og det er hammer lækkert. Billigt og gode sandwiches og lidt godt snotter. And then one of this. Jeg vil næsten ikke vide, hvad det brune er. Det ser lidt sjovt ud. Det ligner det ligner frossen is, det brune, eller noget svamp af en anden slags. Det var til spørgsmål. Jeg havde et lille problem i går. Mit kamera røg min jobby tripod og smækkede lige ned i asfalten. Så det var lige et skeptisk sekund. Heldigvis skete der ikke noget. Okay, så blev objektivet skiftet ud, så nu kan I se det her. Okay. Ser det bedre ud? Det tror jeg nok lige, det gør. Det håber jeg da i hvert fald. Jeg skal lige finde lidt ud af det her. Fordi Elkon, hun er bare træls. Hun spiller Pokémon hele tiden. Og det er bare træls. Det er bare ikke klar. Nej. Jeg venter i parken i Golden Gate Park på Julia. Men nu har vi jo også snart ventet nok. Det tager godt nok lang tid. Og det er en ret stor park, så det kan godt være lidt umuligt. Vi har dog prøvet at sende vores lokation. Men det ser ikke ud til at fungere. Så det er lidt træls. Jeg er i billedet. Ja, vil du også være i billedet? Der. Boom. Hallo. Haho. Hvad har du at fortælle? Jeg ved ikke, hvad jeg har. Hvor vi smutter hen til vandfald, som vi lige skal finde først. Julia kommer ikke. Tror jeg. Vi kan ikke finde hende. Vi har ventet en time nu. Og gider ikke vente mere. Så må hun let numsen. Hun siger ingenting. Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? For jeg kigger på fuglen. Altså, jeg tror vi har fundet Julia. Julia! Det var hende. Så har hun bare ligget her og sovet. Hele turen, vi har ligget 500 meter væk. Wow. It's a long walk, right? We were waiting for you there. Oh no, really? And then we see my location. Okay, we are going to wait here for half an hour. Okay. But then we will just walk somewhere. Yeah, it's no problem. And then now, yeah. Yeah, okay, and I was standing there and thought, okay, maybe I can... We have literally been 500 meters there. No! I'm so sorry, I'm so unique. I see different things than you and take pictures of food and flowers. Yep. Det var så det vandfald, vi skulle op og se på. Der er desværre ikke noget vand i dag, så det bliver en anden gang, tror jeg. Vi har fået lov til at blive en ekstra dag. Muligvis flere dage ved vores couchsurfer. Det kommer lige an på tiden.
han har en, der skal låne eller leje hans lejlighed, som vi er i. Og han kommer mellem den 20. og den 25. Det var ellers meningen, vi skulle have været over ved en gut, vi mødte i Mexico, som bor her i San Francisco. Men det bliver nok... Ja, det bliver efter at vi kan være ved nuværende couchsurfer mere. Alle løber her i parken. Det kunne være, at vi skulle deltage. Senior rullegruppen. Tror nok, de har øvet sig et par år. Det var meget hyggeligt. Lille bitte kolibri, der sidder deroppe. Den er ikke større end min pegefinger. No, it was smaller. Den er ikke større end min lillefinger. Ja. Yeah. Den er ikke større end min negl, faktisk. Og innan det betyder, når du er fredag, er styr. Okidoki.